Hej. Hej, i dag skal Niels spille SFG. SFG. Der er nok ikke nogen, der har hørt om det. Nej, men... Det er heller ikke et spil, hvor der sker særlig meget. Og vi har kun 18. Vi skal lige rende rundt. Og vi donerer lige nogle penge. Tror ikke det er nok? Så 500 kroner. Nulle. Okay. Angrib. Så. Og vi vinder helt sikkert. Nu angriber vi Nulleklanen. Hey, kan du ikke invitere Gotti? Gotti? Jamen hvad var det han hed? Han hed Gotti. Ja, det var lige det jeg sagde. Gotti. G-O-D-D-I. Gotti. G-O-D. Det kan jeg også skrive, Niels. Hvis du vil have det. Lige. Jeg troede det var G-O-O-D-I. Inviterer. G-O-D-D-I. Gotti. Gotti. Gotti er inviteret. Min mand. Pauls mand. Så nu kan den ligge der. Sker ikke rigtig så meget. Men kan det gøre nogle få ting, som inviterer ham der. Hvis han vil. Hvis han vil. Men Niels, du sagde, man ikke kunne købe, hvis man var angrebet. Jamen det troede jeg heller ikke. Det har jeg ikke kunnet. Det er bare stemt. Skal vi gå ind på Gotti? Gotti. Her selv. Okay. Inviterer. Okay. Tror du, han vil med? Nej. Der er ingen, der har doneret noget. Okay, undtagen lige dig. Og BUHB. Nej. Men det kan jeg. Nu går vi ind på min anden mand. Er ham klar? Hey. Ja, jeg vil lige se den. Jeg tror også YouTube vil se den. I kan spole frem, hvis I ikke gider se den. Jeg har allerede set den. Og der taber jeg. Og der vinder nogen. Det her, det er så sjovt. Fordi her rammer de begge to ikke i en lang episode. Det er nu, de ikke gør så. Nå, okay. Og så er det den her. Nej, det var ikke den. Det er ligesom om, når først ridderen har blokeret, kan han skade mega meget. Her er han død. Ja. Og Jesper er også død her, og Noah er også død her. Men jeg vil ikke, jeg er også død der. Jo, du er også død der, og Noah er også død. Nej, du er ikke død her. Du er lidt. Her dræber hende der alle. Undskyld dig. Nej. Undtagen dig. Woi! Ui, rundt lav ære. Rundt erfaring. Jeg gør klar. Gør klar. Så går vi ind på BOHB. Men gør de 1, 2, først. 3. Okay. BOHB. 1, 2, 1, 3. Hey! Det vil jeg. 2. Yes, jeg kunne. Og jeg får flere penge, synes jeg. Pauls mand. Bare det, man Den har I kan set. Gør klar. Han ser så sådan her ud. Det er mig. Det var ham,
Paul, 1, 2, 3, cool, det er mig. Nu har de vist fået det med. Det er ham. Virkelig. Bare skriv i comments, hvis I spiller det, og vil gerne være med i vores hold. Eller klan. Ja, jeg køber lige nu. Se Paul, jeg vidste godt, man kunne få den uden at købe svampe. Så prøv. Prøv at drikke den. Du skal ikke drikke den endnu. Du har ikke brug for det. Med mindre. Måske skal du bruge den i en dungeon. Mhm. Du er ikke i gang med Skal vi prøve noget. igen? Dungeon. Prøv at se, hvor meget lykke du har fået. Dungeon is. Dungeon. Okay. Hey. Den der. Undgræmning. Den er lidt vild. Haha. Ui. Du er død. Jeg dør. Nej, den er død. Jeg siger, den er død. Den er faktisk bedre end min, Paul. Hey. Oj, Hvad? Er det til hende? Jeg tror det. Altså, men cremeren på hænderne, hvad ellers? Mm. Ej, jeg tror, jeg skal mod igen. Du skal Jeg er ligeglad se- med de der svampe, men jeg skal mod igen. Hvad for en? Hvem er dårligst? Den her. Prøv. Det mener jeg, den er. Ja, den er dårligst. Øj, jeg klarer den. Og jeg kan normalt Young ikke knips. money. Øj, Øj. og jeg får meget. Paul, det er din rekord. Især. Den Ui. Kødgolem. Den er level 40. Den klarer vi nemt. Eller den klarer du nemt, Paul. Mhm. Vi klarer den nemt. Øj, nej, det gør vi ikke. Ej. Jo, det gør vi. Jo. Det gør vi. Woohoo! Det er min lykkedag. Det er din lykkedag, Paul. Det deles med min lykkedag. Væk med dem. Party. Go, look at the party. Jeg er glad. Jeg er glad. Ej, Paul. Nu er du klart bedre end Noah. Wow, du. Så er det stinkigant. Skal vi prøve? Stinkigant, klart. Hvis vi kan klare en i level 40, så kan vi altså også godt klare det. Den der skal vi bare have på. Paul, du beholder altså stadig dit våben. Ja. Det ved jeg, fordi nogle gange, der forsvinder det her våben, og så vil du jo ikke have næver. Tag en til. Øj. Nej. Ikke den her kamp, Paul, men skal vi prøve igen? Du var tæt på. Mm. Du var uden tvivl. Skal vi? Det er Pauls lykkedag. Hey! Wow! Og den er faktisk god. Prøv lige at se, hvor mange penge man kan få for den. Tag den. Ja. Okay, okay, den er bedre. Oh, look at that party. Oh, look at that party. Oh, look at the party. Ikke look at the party. Det var det, jeg sagde. Den går helt op. Jeg blev level 38. Paul. Vi skal skifte om. Der nåede vi til 10, var det ikke 10? Hvad nåede vi dertil? Der står dungeon 111. Nå. Hvor meget var vi Vi nået til? nåede til nummer 6 her. Er vi? Ja. Altså det må se. Det tror jeg ikke lige på. Nej, nummer 4. 4. 6. 6 der. Nummer 4. 6. Og det her, det ved jeg er nummer 10, så der putter man bare lige den ned. 10 hvorfor? Ja. Ikke der. Her. Okay, må jeg lige se, for at være helt sikker. Mørke tager, skal. Skal vi så prøve? Ja. Ja, det bliver din lykkedag. Den er i level 50. Ej. Nå, men det var din lykkedag indtil da, Paul. Mm. Men det kostede nogle svampe. Ja. Pyt med det, Paul. Du fik da 4 nye ting, som er mega Var det ikke 3?
4. Du fik våbnet, den der, den der og den der. No. Nu skal vi se, hvor god du så er. Nu. Anton. Vi angriber lige Anton. Hvis det er en af jer, sorry. Hvis det er en af jer, så må I undskylde. Ja, men så tabte de 4 guld og 61 sølv. Det kan de godt undvære ved. Og 100 I må gerne angribe mig, hvis I er bedre end mig, så. Se, så Magnus online. Ja. Men Paul, hvis de angriber dig, og så får de med mig at bestille, så længe som jeg har været inde i skrabbogen. Ej, jeg er ikke så meget inde i skrabbogen. Oh, look at that party. Jeg tror hele tiden, du siger, look at that party. Det gør jeg også. Det hedder det, hvad så i hvert fald ikke. Hedder det ikke? Hvad hedder det så? Girl, look at that body. Body. Kan du prøve ham? Okay. Hvis I synes, det var en lykkedag for Paul lige nu, så like. Så skal I se, ja, også like. Så skal I se lykkedagen for mig lige nu. Fordi det her, det bliver også min lykkedag. Nu hvor det er min lykkedag, så bliver det også hans lykkedag. Ja, fordi jeg er bare så grådig. Men jeg har kun 3 svampe, så der... Okay, så 4 svampe. Hvis det der skulle være på den måde. Men Paul, jeg har 4 ting. Nej, magisk 5. Men jeg havde også Fejglits kappe. Den solgte jeg, fordi den var dårligere end den anden. Paul. Er du klar? Jeg er klar. Sørøverkongen. Nej, er du sindssyg? Han er i level 70. Ja, prøv lige at se, hvor meget jeg skader. Ej, det er ikke nok. Han er i level 90. Nej, hvorfor købte du ikke det der tryllebutik? Altså sådan nogle drik. Fordi det er der ikke. Så bare køb den billigste, og så bagefter kører du så med. Hvis du får sådan en slags potion eller sådan noget, så er du den billigste. Det koster alle sammen noget med 1000. Ja, det er den billigste. Nej, så kom der ikke potion. Det er den billigste. Okay, Paul. Det var da spillet på. Nej. Nu har jeg et øje siddende på mig. Prøv lige at se det. Tittebø. Tittebø. Det så vist godt nok en grim øje, var. Øjeblik. Hvis I kan lide det her, så like. Niels. Jeg skal have en ny øje. Vent. Det er min smiley. Man kan jo sælge den. Kan man ikke sælge den? Jo, men... Nej, man kan ikke sælge den. Hvordan får man så væk? Jeg fik også sådan en gang. Jeg kan ikke bare huske. Hvor var det? Bare bilen. Vi glemte at gå ind på BOB, men okay. Ja. Men det var så ikke lige hans lykkedag. Fyren er altså i level 90. Jeg er kun i level 76. Nej, 96. Nej, 76. 3. Hvad siger den? Jeg sagde altså kun et 3-tal. Jeg sagde 3. Spring over. Skal vi se om det er hans lykkedag? Jeg tror, at vi snart stopper, fordi det er vi har været optaget rigtig lang tid, og jeg har ikke mere melodi, så jeg tror, jeg stopper den her. Vi skal først hen til Donkey. Det er det sidste, vi prøver i dag. Undgrimmen. Nej, han er mere level end mig. Ja. Det er helt glemt. At Du skal ikke springe over. Skytterne havde som svaghed. Vil du se